Jeg står med Lakrids her. Det her det er en video, vi bare lige har optaget lynhurtigt, bare fordi vi kan. Så derfor er lyden heller ikke med alt muligt. Lakrids her, han kan godt finde på at bide og alt muligt andet. Ikke lige mig og Bettina, fordi det har han fundet ud af, at det er ikke godt. Men der står en hestetræner herude for døren, og jeg har sagt til ham, at han skal vente. Han ved ikke, der er en hund, og han ved slet ikke, han ved slet ikke, hvad problemet er. Han ved slet ikke, der er en, vi skal træne. Men lad os nu se, hvad det er, Lakrids han gør. Han kan altså godt finde på at lave udfald og alt muligt andet. Så jeg har sagt til ham, at han skal vente, så nu banker jeg lige på vinduet. Så betyder det, at nu må han godt komme ind. Og det reagerer med Lakrids på. Hej, hej, bare kom ind. Vil jeg godt lige se Lakrids reaktion. Ja, ja, bare kom ind, bare kom ind. Helt af sig selv. Egentlig bare, han ved jo godt, han arbejder selv med hester, så han ved jo godt, hvad det er ligegyldigt med den, og det er bare en hest, det er bare en hund, det er jo bare en eller andet. Så Sten gør det jo faktisk til ingenting, kan I se det? Og hvad gør der Chris? Ja, selvfølgelig gør han, det er jo en naturlig adfærd for ham, det har han jo gjort i mange år. Sådan der. Så snuser han selvfølgelig lige til tasken, han går sikkert hen til Sten lige om lidt og snuser til ham, hvad fanden er han for en størrelse. Og da Chris læner sig jo lidt op af mig lige nu. Prøv ligesom at... Nå, hvad er det? Jeg hopper herovre. Og Nicole, hvad er det? Ja, det er jo, du sidder jo langt i sted. Han er jo kommet med morgenmad, og det er jo rigtig, rigtig hyggeligt. Men vi vil godt bare lige vise jer, hvad er det, Lakrids gør? Hvad er det, der skal ske? Fordi normalt så lukker de ham jo væk og ud i havestuen sammen med den anden hund, de har. Så de kan slet ikke være der, når der er gæster. Altså hundene. Men se, nu står han lige og kæmper med ham. Nej, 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 det er jo Lakrids. Så er det her. Nej, ikke nærmest skole ud. Og hvis man kunne være lidt flink, så kunne det også godt være, at man lige kunne tage en godbid. Nu får Sten lige på godbidder og siger, hvad? Jeg er da også en meget sjov fætter, måske. Så er der en der. Var det en god? Visse det? Ja, det er en god. Vil du have en mere? Vil du have en mere? Skal vi dele? Så det der egentlig sker her i den her video, det er, at vi tager den bare impulsivt. Ja. Sten kommer ind ad døren. Lakrids reagerer selvfølgelig, som han plejer, og siger, hey, der kommer nogen ind ad døren, hvad fanden nu, det er for noget. Vi gør det til ingenting. I første omgang siger han, Sten er ligeglad, det er bare, nå, det er bare det. Og pludselig, når det er, at Lakrids har fået sin tid til at snuse til Stens ben, snuse til hans taske, fordi det er jo det hunde, de kan finde, identificere os med, og Sten er ligeglad, så tager han lige pludselig de her godbidder og siger, hey, nu er jeg lige så sjov fætter som Henrik og Bettina. Og så tager han det stille og roligt. Så nu skal vi bare have morgenmad, og så er det. Og så får du Chris bare lov at være her. Så skide godt, Sten. Det var godt. Tak for det. Ja, tak for det. Det var godt.